Velkommen til den her video. I dag skal mig og min lillebror spille Animal Hospital. Er I ikke rigtigt, Milas? Jo. Og der var det. Og vi har jeg har levet i 7 dage. Og hun er bare sådan en lille nuttet kanin. Jeg er ikke en kanin, jeg er en rotte. Nå. Og det er det mig. Ja, Milas, han hopper lige ved mig. Kom, lad os gå ind her. Yep. Sådan der. Okay. Okay, Milas. Ja. Du har jo ikke levet i så mange dage. Nej. Så må jeg gerne få kaffen. Ja. Yep. Jeg plejer altid bare sådan at hoppe rundt, nu du godt det. Ja, mig. Jeg er geden, og Milas er pink. Ja. Jeg går med dem. Okay, så står jeg her og tager imod, okay? Ja, og jeg får kaffen næste gang. Ja. Fordi jeg får helt sikkert lavere IQ end dig. Okay, nu tager jeg billede. Og du er... Alle er rigtig på dag 1. Ja. Altså, jeg filmer den også begge to. Okay, sådan der. Ja. Milasen står lige der, FK. Han kommer lige om lidt. Milasen den der pinke, og han er min lillebror. Au. Bra. De er virkelig langsomme. Hvordan tager du den? Alle ved, at de skal have dem der og eye drops. Hej. Der kommer en til. Ja, jeg ved det. Ja, okay. Den. Lad os se. Og vi kommer måske ikke til at snakke så meget i den her video. Jeg tror mere, vi kommer til at spille. Ikke? Ja, fordi jeg håber, at vi kan komme op flere dage. Fordi at... Altså, vi skal koncentrere os. Og dig. Hvad? Du mener ikke lige drukket kaffen der? Jeg vil have drukket kaffen. Der er snart mere. Og jeg ved, hvad personen skal have. Hvad skal han have? Eye drops. Tak, fordi du lærte mig det der, hvor man skal bare, hvis de her øjne, de kommer op i taget, så skal man bruge det, og så skal man bare tage eye drops og kigge op, og så skal man bare det trykke på godt, sådan jeg har lært dig det. Så skal man trykke på sådan en knap, Ja, tror jeg, og så går øjnene væk. Ja, det ved jeg. Eller så kan man se i hvert fald op. Kommer doktoren. Shit. Dr. Harlow. Okay. Dr. Harlord. Jeg ved ikke, hvor meget vi kommer til at spille. Fordi jeg har jo aldrig prøvet den der hospital med Milas. Fordi han har lidt prøvet den før. Hvilken? Den der, hvor alle kommer løbende ind. Og så tager det også så freaking lang tid at vente, indtil ambulancen kommer. Milas har levet i 4 dage, og jeg har levet i 4. Hey, hvorfor? Nej, det er bare fordi, så viser den. Det er bare fordi, da jeg lærte Milas det, eller da han så, at jeg havde spillet det, så tænkte han, sejt mand. Og så blev han så meget glad, og så gad han at spille det. Og det er mig, rotten! Ej, okay. Jeg var ready. Nu kan du se, om det er en anomaly. Nej, ikke lugt. Jeg er i gang med at tage et billede. Hvad er det der? Hvad er det? Hvad var det? Jeg gik bare ind i kroppen. Prøv at kigge.
han får at blive så dum. Hvorfor smider du ham ud? Fordi han er så dum. Hun smitter ham ud i skraldespanden. Ja. Og, Nej, vi tager lige billeder af ham. ja, og så skal vi lige se. Ej, så gå væk. Jamen, jeg vasker den. Og jeg starter med at se. Bro, må jeg se? Ej, det er forskelligt. Face. Gå væk. Shit, jeg blev rej, mand. Ja, du må gerne blive sur, men gå. Det er sur. Og der kommer en til, som der ikke er rigtig. Nej, vi ser lige billedet. Jeg starter den her. Hvad? Nej, det hun brækker rundt med hovedet. Hun laver bare... Og jeg ser det efter. Hvorfor har vi altid forskelligt? Okay, mig og Aisha, der var et face med det ene, og så havde jeg et andet. Smil så sådan derude, og Milla så bare sådan almindelig ud. Ja, men nu snakker vi ikke mere om det. Nej. Hvad laver du? Jeg sætter mig bare lige her. Ja, og hvis jeg kommer til at ramme der, så er det ikke. Ja, og måske hvis der er en, der banker på døren, så snakkes vi bare ved, fordi jeg skal jo have en sjov optagelse. Min, der hedder Lærke. Ej. Ja. Og jeg tænkte, hvis man kunne spise hot Cheetos and takis inde i det her spil. Og så bare man fik 100 IQ. Altså, jeg står ved kassen. Hvad er det? Her, tag dit lort. Ja. Okay. Nu gik han væk. Dejligt. Men altså alle de der mennesker, der kommer. Hvorfor redder vi ikke zombierne? Måske er de blevet bidt af en anden zombie, og så er de blevet... Nej, fordi så sker der noget med dem. Hvad sker der? For eksempel. Så... Så kravler de og prøver at æde en. Og så går de over og æder en plante. Og så kommer der sådan noget, hvor man skal fjerne en lampe. Nå, der kommer en mere. Du må gerne hjælpe lidt. Nej? Ja, dig. Hvem melder sig mere? Og Milla skal skrive, hvis du laver lige moonwalk. Hvorfor kommer det der hele tiden? Skidt han lige på gulvet? Nej. Hvad er det så? Slim, der ryger ned. Har du været med i updaten, der, hvor der kommer monstre? Nå ja, det er i sektion. Okay. Okay, så skal jeg fortælle det her til din kanal. Ja. Ja. Okay. Hvis man går ind i rum 5. Hvis man går ind i rum 5. Prøv at vent. Og så den der... Aisha, du filmer. Prøv lige at vise det. Jeg skal lige give den her. Okay, så vis det lige. Det er lige lidt specielt. Okay. Vi går i rum 5. Ja, Radius hule. Og så der. Og så break det der. Og så går man ind i Radius hule. Og så er der en lås, og den får man på dag 7, og så kan man åbne. Og så er der et billede af Retina. Det er Radius søster. Altså, er der bare et billede, eller får man ikke noget? Et billede af hende. Er det det eneste? Ja, der er åben. Jeg kan se mig. Jeg har penge. Ja, det har Så jeg kan købe. Nej, jeg har ikke råd til noget. Prøv lige at vente. Hvad laver doktor? Chef det man. Har jeg råd til noget? Jeg fik chokoladen. Hvad koster den? 135. Jeg havde en gang... Vi skal se hans billede. Ej, prøv ja.
Hvorfor har han 3 øjne? Det er meningen. Ja, jeg tager kaffen den her gang. Og jeg får et jumpscare. Han hacker. Det er mit. Ja, den hacker op. Ja, den hacker. Du er en hacker. Så gå væk med dig, din øjenlåg. Man kan selv bestemme. Hvad? Se, der kommer en, som der ikke er farlig, tror jeg. Ved man aldrig. Måske brækker han sig. Altså, jeg ved ikke om... Jeg trykkede på sådan en. Der var et spil. Det var ikke det helt rigtige. Animal Hospital. Men så var der en, der gik ind og brækkede sig. I et andet Animal Hospital. Okay. Sådan et. Det var ikke engang inde på Roblox. Det var inde på sådan et. Hvorfor kan jeg ikke trykke? Seriøst, hacker han? Kan du trykke? Han hacker nok bare. Han hackede mig. Han hackede mig. Det kan vi ikke spille med, altså. Han hackede seriøst. Nå. Jeg tror, det var det spil for i dag, eller skal vi spille lidt mere? Vi kan godt spille lidt mere. Okay. Skal vi spille det her? Okay. Hvad? Nej. Ej, hvorfor er jeg oppe i tårnet? It's a barn and a nah! Next to a barn and a nah! Jeg trykkede. Hvad? Jeg trykkede. Vi laver Michael Jackson. With my... Okay, altså jeg går lige hele vejen hen og slår back. Okay. Det var mig. Ja, så skal vi bare gå ind i huset. Og så sprang jeg væk. Sprang du det der? Nå.
ved et træ, og så prøv lige at løbe rundt om træet. Ja, ham. Og jeg er trykket. Mig? Pizza! Det er det der, hvor man flyver. Flyver du ikke også rundt? Nå, hvorfor gør jeg så hver gang det der? Der kommer en tsunami. Og den er meget stor. Skynd dig! Roger, det var mig. Det var mig. Vi skal ikke gå på en sammen. Godt. Ingen er stor. Hvad er det nu? Det er godt. Klart. Ja, det er. Bare komme ud for det her. Ja. Jeg går ud til den det er dårligt til. Hey, be ready. Sao mày thích kỹ? Cái gì vậy?
Jeg har en tong om min hånd. Jeg lever. Okay. Hej alle sammen. Det var det for i dag. Husk at like og subscribe.